Velkommen ind på her i Unibet TV-studiet. Vi skal snakke lidt om en af de mere spøjse spil, som der er inde hos Unibet, nemlig trænerfyringer i den engelske Premier League. Der er et par spillere, men et par trænere, som har det lidt sværere end andre. Og nu kan vi lige vende tilbage til, hvem det er. Men Mikkel, der er jo tradition for, at der ryger et par trænere i løbet af sådan en sæson. Hvem står sådan først fra, hvis du sådan kigger over de 20 hold i Premier League? Ja, først og fremmest er det vanvittigt, at der ikke er nogen, der er blevet fyret indtil videre. Det er jo i forhold til sidste sæson, hvor der røg 12 managers i Premier League, og så er der ikke er nogen her nu. Men det er nu, det begynder at blive der, hvor man fyrer managersne, fordi at der kommer et transfervindue, hvor en ny manager måske gerne skulle kunne købe lidt ind. Så dem, der er lidt på vippen, de rører måske herover julen. Men jeg tror lidt på Steve Bruce, kunne være den første, fordi jeg underpresterede hold. Han har godt nok noget kredit, han har gjort det godt og rykket dem op, men de har så brugt rigtig mange penge og har også forsøgt at købe lidt mere flamboyante spillere, altså Ben Arfa, som ikke rigtig har ikke leveret. Han er også på vej væk fra klubben. Gaston Ramirez i Southampton og nogle andre gode Apple Hernandez op i angrebet. Spillere, som altså afviger meget fra den filosofi, de havde før med at købe britiske spillere, som arbejder stenhårdt og som leverer resultater for Bruce. Og han har bare ikke formået det, så jeg tror, han ryger som den næste. Per, du har listen. Hvordan er favoritværdigheden, når man sådan ser så også sætter, når du ser favoritværdigheden, men altså hvem tror de ryger? Hvis du skal kigge på Bruce, hvordan ligger han? Han ligger som fjerde favorit til at blive den næste, der får sparket. Det er faktisk den første i år. Det er faktisk et ret godt bud. Også fordi Hull er jo i den der interessante situation, at klubbens ejer, han fik ikke lov til at omdøbe dem til Hull Tigers, og nu er han pludselig blevet vanskelig. Han vil bare sælge og måske på vej helt ud, og klubben kan komme i en eller anden form for krise. Så 13 gange pengene på, at Steve Bruce ryger. Men hvis jeg så går op og så siger, hvem tager så tredjepladsen, det er Alan Irvine i West Bromwich. Får man 8 gange pengene, hvis det bliver ham, der ryger. Og næststørste favorit til at få et loss bag i, det er vores gode ven Brendan Rodgers i Liverpool. Og favoritten, det er så til 2 gange pengene, Rodgers giver 3,5. 2 gange pengene, det er Nigel Pearson. Ikke overraskende træner i Leicester. Og de har sådan, altså også mæssigt skilt sig lidt ud sammen med Brendan Rodgers. 2,5 og så hen til 8. Ja. Og 13. Jeg vil bare lige få godt færdigt. Det er det her felt, vi har. Det er de fire favoritter. Og så er der så dem op i den modsatte ende. Altså dem, som helt sikkert bliver siddende. Det er, du får over 100 gange pengene, hvis enten Big Sam i West Ham eller Louis van Gaal i Manchester United, og den manager, der sidder aller sikrest i sædet, det er José Mourinho. Og det er jo ikke overraskende, når man ligger, som man hedder Chelsea. Hvis vi lige skal se, altså Nigel Pearson fra Leicester, favorit hos, de ligger selvfølgelig også sidst, men omvendt, de har lige fyret sportsdirektøren, så måske køber han sig lige nogle uger, og man siger, okay, det har ikke kun været min skyld-agtigt. Men omvendt, der er jo et juleprogram her, som venter, og hvis de ikke får noget med for det, så er spørgsmålet altså, og man stadig tror på det. Ja, det er lige præcis, de kører nogle uger der, og altså, han har også noget kredit, men den er selvfølgelig ved at være opbrugt. Det, som er ved Leicester, det er, at i de sidste 2 sæsoner, altså for 2 sæsoner siden, så lå de jo til at vinde langt hen ad vejen, og tæt på rykke i Premier League. I sidste sæson, så røg de i Premier League rigtig, rigtig sikkert, altså vandt næsten alle kampe. Det her er det første gang i flere år, at de her spillere har prøvet at være inde i en periode, hvor de faktisk ikke har vundet stort set alle kampe, og der kan man bare se, at de ikke kunne sætte proppen i. Så det taler lidt for, at han ikke rigtig har redskaberne til at kunne vende en nedtur, for det er de ikke kun indtil videre. Men jeg tror bare stadig, han holder nogle uger endnu. Og så er der sådan som Brendan Rodgers. Altså, de er jo røget ud af Champions League. Vi talte i et andet studie omkring Liverpools sæson, at du siger, at de får svært ved at nå europæiske pladser. De ligger der og ruder midt i rækken og kan ikke score og slet ikke få det til at fungere. Altså, hvor lang er tålmodigheden i en stor klub som Liverpool er? Det problem med Liverpool, det er, at den sæson, der var i sidste sæson, den har ødelagt rigtig meget for Rodgers, må man sige. I den her, når de ikke vandt, så blev det bare et problem for ham nu her, at de gjorde det så godt i sidste sæson. Og det, måske har han ledet lidt for meget på, at Suarez havde en fantastisk sæson i sidste sæson. Ligesom Tottenham ledede af Bale, og der er mange hold, som når de får taget deres bedste målscore ud, så ved de ikke, hvordan de skal få målen, og de ved ikke, de famler i det offensive spil. Sidste sæson skulle de bare give den til Sturridge eller Suarez, så var der mål. Men hvis man udelukkende kan høre efter, hvad Rodgers siger i sin analyser efter kampene, så skulle man jo tro, at det er nummer 1 i Premier League, for det er jo altid positivt og spændende, men han kunne godt ryge snart. Der er kæmpe, kæmpe pres på ham nu. Så hvis vi lige skal høre, Mikkel siger, altså det her med, at Leicester har fyret en sportsdirektør, så han er måske fredet en lille bitte smule, Nigel Pearson, et par uger endnu, og så er omvendt, så kan det være, at vi kommer så langt ind, at de hverken kan nå fugl eller fisk, og så er spørgsmålet, om man skifter ud, men man skifter måske lidt oftere i Premier League, end man gør andre steder, når man er helt nede i bunden. Ja, og det, altså jeg tror, det hænger meget sammen med, hvordan ejerens tilgang til det er. Og John Henry i Liverpool er sådan en meget rolig, afdæmpet amerikaner. Hvorimod at Rasem Alam i Hull,
og gerne mere flamboyant af slagsen. Det virker heller ikke som om, at Leicesters thailandske ejer det der efter Vichai, og så et meget langt, som jeg ikke vil forsøge at brække tungen på her. Han har jo også, altså, han er heller ikke typen, der bare kaster om sig med penge, men derfor så stille og rolige investeringer. Så man siger, kigger man på baglandet, er det ikke umiddelbart ikke Leicester og Liverpool, hvor man tror, at her sidder en skrubskør ejer, der bare fyrer managers på stribe, så er det nok mere en klub, der er på vej ud i noget turbulens, som for eksempel Hull. Så det er sådan et lidt mere distancespil. Det skulle så lige være, hvis John Henry, han er lige så begejstret for at høre Brendan Rodgers' undskyldning efter kampen, som du tydeligvis har været nogle af de kampe, du har kommenteret for sekseren. Men så igen, som du siger, Mikkel, altså, der er et juleprogram her, der kommer fire kampe på få dage, 14 dage, og det vil sige, der kan jo rykkes rigtig meget, og så åbner der et transfervindue, så hvis man vil have en manager ind, der skal en indflydelse, så er der måske noget, den første fyring, vi ser måske omkring nytår eller starten af januar. Ja, lige præcis, transfervindue, så også det, altså i Premier League går bare Leicester ligger, de ligger lidt dernede, og de begynder at blive isoleret en lille smule, men ellers har der jo ikke rigtig været nogen, som bare har været så pinligt ringe, at det var nødvendigt at skifte dem så tidligt, som det har været i nogle af de andre sæsoner. Så alle er ligesom med, altså Leicester en sejr, så er de med igen, vil de føle. Så det også, tror jeg også, at det, som har gjort, at de har siddet lidt sikre, også de klubber, hvor managerne har underpresteret. Altså af topklubberne, så er det vel kun Liverpool, hvor vi havde store forventninger til? Ja, lige præcis, for situationen er jo, altså, man kan sige, Tottenham har lige fået en ny manager, så de vil ikke rigtig gøre det. Wenger har lige forlænget ham, kommer de ikke til at fyre på nogen måde. Så mange af de topklubber, som er Everton, er også glade for Martinez. Så der er mange af dem, der har opsparet noget kredit deroppe, og det er jo det, der gør, at de ikke rigtig bliver rokket ved dem så meget indtil videre. Så man kan altid få en god snak ud af, hvem der er den næste manager, som må forlade sit job, uanset om det er i England eller andre steder, der er også mulighed for. Altså at tjene penge lige nu, favoritten, som vi siger, altså Leicesters manager Pearson, med Rodgers lige efter, og så som Mikkel siger, måske kunne det meget vel være Hulls og Steve Bruce, som du siger, Per. 13 gange igen, det er også ganske fin værdi i, hvis man altså tror, at det er Hulls manager, som er den næste, der må, eller den første i den her sæson, må det så blive, der må forlade sit job i Premier League.